Halløj, alle sammen velkommen til RepairGuide.dk. Vi skal i dag kigge på Anran C3, deres nye budgetkameraer. Det er et kamera, der koster $55, sendes fragtfrit til dig i Danmark, så det er omkring 370 kroner. Der er tovejs audio, der er SD-kort i, der er USB-C-ladning, der er også solceller i, indbygget LED-lys, og der er også indbygget sirene, og så er det til udendørsbrug i -20 til +50 grader. Lad os prøve en gang at pakke det her kamera ud og se, hvad vi får i æsken, og så sætter vi det også op i appen. Ja, Anran C3 HD Wireless Pro Security kamera. Lad os prøve en gang at se, hvad vi får i æsken. En sticker og noget manual. Og så har vi vores kamera, og hernede har vi USB-C charging kabel og lidt mounting screws. Og så er der en sticker til, hvor man skal bore. Det er ret fedt, at man lige kan sætte den her op på væggen, og så lige bore de her steder, så beslaget altså kommer til at passe. Og her har vi vores kamera. Det er ikke verdens mindste kamera, jeg har set, men det skal jo altså også have en vis størrelse. Nu når der er solceller på, vi skal kunne dække en forholdsvis stor flade for at kunne lade det her op. Og så sidder der her et mountingbeslag. Det fede ved det her er, at hvis vi lige skruer det her af, så har vi rent faktisk en mount til at montere det. Så jeg kommer ikke lige til at bore det op, men jeg sætter det op på et beslag, jeg har til at sidde på glas. Og så har vi vores højttaler, og vi har en lille flap her, hvor vi har USB-C charging. Vi har en on-off knap, og vi har en reset knap, og så har vi vores SD-slot. Og jeg har allerede snydt her og sat et SD-kort i. Man skal lige huske at sætte SD-kortet i, inden man tænder kameraet, fordi ellers så vil den ikke genkende det her SD-kort. Og så husk også, at man kan altså ikke optage på SD-kortet, hvis ikke der er nogen Wi-Fi-forbindelse. Det skal man lige være opmærksom på. Men ja, det gør måske ikke så meget, at kameraet er sådan lidt bulky, når det nu skal sidde op på en facade eller et eller andet. Og så har vi vores LED-lys, der sidder på ydersiden her. Vi har vores kamerasensor, vi har noget daylight sensor, vi har også en charging indicator heroppe og noget pir hernede. Her er piren, og her har vi en charging indicator. Den er orange, hvis man lader det via en adapter, og den her indikator bliver grøn, når kameraet er ladet op. Jeg har lavet kameraet fuldt op, så det er vel egentlig bare at få det monteret, og så få gang i vores app. Og skulle man løbe tør for muligheder, så er der altså en manual her. Man skal selvfølgelig lave en konto hos Anran, som man skal med alt andet kameraudstyr. Vær opmærksom på, at det er ikke OnVIF eller RTSP-kompatibel. Man kan altså ikke streame til en NAS-server eller andet, som måske understøtter OnVIF. Det understøtter altså ikke OnVIF, det her kamera. Vi har lidt peer motion, hvor vi kan sætte nogle settings op mellem 4-5 meter, 5-8 eller helt op til 8-13 meter. Max SD-kort er 128 GB. 2,4 GHz Wi-Fi, opløsningen er 3 megapixel, 12-15 frames i sekundet, så man får altså ikke fuld flydende video på det her. Det er nu også sjældent, man gør det, fordi det tager simpelthen for meget båndbredde og for meget batteri. Og så står der lidt om LED'en. Opladning er 5 volt, 1 ampere, og det kan køre i -20 til +50 grader. Men lad os prøve at sætte det op i appen og få det sat til. Nu bor og sover jeg jo som bekendt i lejlighed, så det er lidt svært at gå ud og sætte det her op på facaden. Vi kan ikke rigtig bore nogen steder her, men jeg har taget et beslag med her, som kan sidde på glas. Så lad os prøve en gang, og det var det, jeg sagde med, at man kunne jo altså nemt sætte det her op på sit eget beslag, hvis ikke man ønsker at bruge det, der medfølger til Anran. Og så er det bare at knalde det her op. Solcelledelen er sådan set lidt lige meget nu, når jeg sætter den indendørs. Men nu sætter vi det rigtigt alligevel her, og så får vi kameraet til at simulere, at det sidder udenfor her. Sådan her, og jeg tror ikke, det falder nogen steder, ellers så går det nok også. Så må jeg skrive til Anran, at jeg skal bruge et til. Ja, et stykke kamera, 135 graders vinkel er der på det her kamera, og den her sirene, der er indbygget, mener jeg har læst er omkring 90 decibel eller mere. Jeg har set noget video på det, og den skulle larme rigtig meget, den her sirene. Jo, jeg kan godt komme til flappen hernede.
Og husk nu, SD-kortet skal sidde i, inden du tænder kameraet, og max 128 GB SD-kort er understøttet. Skal jeg lige finde min telefon? Så fik jeg fundet min telefon, og vi starter Anran-appen op, som jeg har registreret mig og installeret. Lad os adde et nyt device. Vi skal lige tillade, og tillade, og tillade. Og så tænder jeg lige det her kamera her på on-knappen. Der skete noget. Så blinker vi rød, og jeg tænker, at jeg skal trykke på reset de her 5 sekunder for at sætte det i paringsmode. Så hvad siger du, Anran? Siger du noget? Den fandt et device her. Jamen, så siger vi da bare OK til det. Searching for Wi-Fi. Husk 2,4 GHz. Jeg skal lige taste et password her. Next. Ja, det gik jo ret nemt og smertefuldt. Next. Choose a family, fearless home. Yes. Please use adapter to charge. Yes. Camera and phone at the place of camera installation. Press next to enter network diagnostic. Yes. Next. Getting video stream. Oj, vi skruer lige ned her. Current placement is good, you can install the camera. Det er sgu da ikke den værste videokvalitet, jeg har set i hvert fald. Det er da helt sikkert til 370 kroner. Det ser rigtig fornuftigt ud, og latencyen er da heller ikke dårlig. Det har jeg også set være, det er helt sikkert. Done. Family management, klik, yes. Og her er vi så på hovedsiden, og jeg kan faktisk streame ved at trykke. Nej tak, jeg skal ikke have noget cloud storage. Event Cloud Storage 34 kroner om måneden, Event Cloud Storage plus AI plus. Det er vist noget med, at det kan genkende mennesker også, og sådan noget. Det har jeg ikke lyst til. Set resolution here, yes. Tak. Vi er på live her på forsiden. Ja, og her er der lidt latency, som I kan se her. Det er nogle få millisekunder. Vi kan se vores streaming heroppe. Og den står til auto. Lad os sætte den til QHD, så får vi det højeste. Lad os hoppe tilbage en gang her. Her har vi All Devices. Her kan vi se, at Wi-Fi'en er 100%. Vi kan se Electric Quality er på 100% her. Hvis vi klikker på den, så får vi lidt flere informationer omkring IP-adresse og device name. Skulle vi ikke lige til at kalde det noget andet? Save. Og vi kan se vores signalstyrke også. Receive Alert Notification, Alarm Management. Vi kommer til at kigge det her lige om lidt. Time Zone Europe Madrid har den fundet ud af. Sound Settings, Speaker Volume, Speaker Microphone, Record Voice, Video Encryption. Uinteressant. Battery Management er interessant. Og her kan man da få en forbrugsgraf over, hvordan den bruger strøm her. Schematic of Charging. Og vi kan se Power Supply Mode er lige pt. Battery Powered. Man kan selvfølgelig også sætte det her kamera op med en fast USB-C installation strømmæssigt, hvis man vil det. Og jeg kan se her, at jeg fandt stedet, hvor at man formaterer SD-kortet. Det har tidligere siddet i et andet kamera. Men under Recording Management kan man altså formatere sit SD-kort. Men lad os kigge lidt på settings på det her kamera. Jeg har sat mig uden for kameraets vinkel, så det ikke fanger mig. Hvis vi går op i burger-ikonet heroppe, så kan vi skifte mellem List View eller Grid View, hvis man har flere kameraer. Så kan det være lidt mere overskueligt at ændre til List View. Vi går bare tilbage til Grid View. Burger-ikon igen, så kan vi slå over i noget, der hedder Quad View. Hvis man har flere Anran-kameraer, så kan man altså få op til 4 vist herude på hovedsiden her. Skal vi lige have den til at loade. Jeg ved ikke, om det er live view det her, eller du får en thumbnail. Det ser ud som om, det måske rent faktisk er live view. Nu skal vi lige have den til at loade færdig, så kan jeg gå ind foran kameraet. Så kan vi se om, hvis jeg altså får en forbindelse her. Der fik vi lige loadet alligevel, selvom vi fik en fejl. Lad os se, om det er live view det her. Det er faktisk live view, du får ind her.
Ja, så fik jeg så en besked fra Anran om, at der var motion. Så fik vi da også lige testet det. Det gik da rimelig hurtigt. Og så har vi nogle muligheder hernede i hjørnet for at optage. Så får vi en record, faktisk direkte. Der står blinker inde i vores view her. Og så kan jeg vinke og sige hej hej. Jeg kan også se, der er en blå diode. Kom der igen en notifikation. Det er da ikke, fordi notifikationen ikke virker i hvert fald. Vi stopper bare vores recording. Det bruger selvfølgelig mere batteri, det skal man være opmærksom på. Vi kan også lave et screenshot hernede. Vi kan tale til kameraet, kan jeg se, det kan vi prøve lige om lidt. Og så kan vi tage et noget større view. Vi får endda en timestamp, dato og timestamp op i hjørnet. Det er super fedt. Så har vi mikrofonen nede i midten af skærmen. Vi kan trykke på at holde for at tale. Lad os prøve det. Hola, ¿cómo está? Hallo, who are you? Det var faktisk en okay klarhed, der kom i. Nu giver det lidt selvsving, fordi jeg sidder her. Lad os prøve en gang til. Hej postmand, du kan bare lægge pakken foran hoveddøren. Tak skal du have. Ja, der kommer selvfølgelig rumklang, fordi jeg sidder med noget feedback her. Så kan vi slå højtaleren fra. Så super fedt, man lige kan gå ind i det her quad view. Lad os prøve at trykke på selve kameraet her. Og så lad os se, hvad vi har af muligheder. Så skal vi lige establish encrypted channel. Den går automatisk over i live mode, når man går ind på selve kameraet. Så skal vi lige have den til at loade. Det kunne godt ske lidt hurtigere, det her loading, men det går nok. Sådan, så er vi på. Vi kan se vores bitstream. Vi kan se batteriet og wifi'en er på. Og vi har et history-ikon herovre, hvis vi trykker på den. Så kommer vi sikkert ind og ser alle de optagelser, der nu er lavet. Der fik vi lige de 4 optagelser, som er sket, og så kan man tage sine fingre herop og skifte imellem de. Og der er flere optagelser selvfølgelig. Man kan altså gå frem i optagelserne. Der kommer lige med en smøg. Vi kan se, hvad tidspunkt der er blevet optaget på os. I kan se tidslinjen heroppe, der fortæller den rent faktisk også tiden. Fedt, at man lige kan swipe igennem history timeline på den her måde. Det er altså ikke dårlig kvalitet. Det kan godt være, at det ikke er 25 frames, men det er ikke dårlig kvalitet. Hvis vi trykker på kalenderen, så kan man gå ind på en given dato. Nu er der altså kun én dato, det er i dag. Alert. Her der er alert-historien, når der har været action på her. Og vi kan også starte en recording direkte herude, så kan I se ikonet nede i hjørnet begynder at flashe, at der bliver så lavet en recording. Hvis man ønsker at lave en lidt længere recording end det, der er forudsat. Lad os stoppe den. Vi kan aktivere motion setting. Vi kan også aktivere vores light her. Så kan I se op på skærmen, at LED-lyset blev tændt. Og der skulle være omkring 600 lux i det her kamera. Jeg kan se her i dagslys, at det er faktisk ret god LED-lampe, der sidder der. Vi har en sirene. Og så står der her, vær opmærksom på, at sirenen er meget høj. Lad os prøve at aktivere den, og så holder vi os for ørerne. Ja, den var ret høj, og det er bestemt en stressfaktor, hvis man som tyv kommer ind foran. Ikke at jeg taler af erfaring, men hvis jeg var en tyv, så vil jeg nok lige tænke mig en ekstra gang om. Og vi kan swipe hernede, så er der endnu flere settings. Audio warning and strobe light. Den kan vi sætte op. Hvis vi går ind i den, så er der en masse settings her. Vi kan lave en audio warning, og vi kan lave en white light warning. When motion of humanoid is detected, the camera will light alarm. Lad os prøve at sætte den op. Vi vil have både audio warning and strobe light. Vi vil have det hele. Og så kan vi vælge en forskellig ringtone her. Nu kan jeg ikke høre dem. Den spiller dem ikke. Lad os prøve at tage toeren så i stedet for. Og så volume. Vi skruer lidt ned for den. Og så skal vi lige lave en sound and a light alarm plan. Vi vil gerne have, at det er på søndag fra klokken 18 om aftenen til klokken 23. Så lad os sige klokken 23. OK til det. Så har vi en sound and light alarm plan. Det vil sige, at der er både lys og lydalarm i den her tidsperiode. Så lad os prøve en gang at hoppe tilbage.
Og så lad os se, om vi får den her lys- og lydalarm her. Fordi klokken er jo så 19:36 på mit ur. Og jeg træder ind foran kameraet. Så kom lyset. Ja, vi får en lys- og en lydalarm. Det virker perfekt. Lad os lige prøve en gang den tredje lyd. Vi går lige ind i audio strobe warning igen, og så skruer vi lige lidt op for volumen, så vi kan høre det. Og så tager vi ringtone 3, så at sige. Lad os prøve at hoppe tilbage. Så lad os se, om vi får en ny lyd og alarm. Ja, der. Ja, det virker. Jeg får også notifikationen op på min telefon, så det virker perfekt. Det var alarmen. Vi kan også aktivere lyset direkte herude ved at trykke på knappen. Så får vi LED-lyset tændt. Jeg kan altså rigtig godt lide det her LED-lys. Hvis vi trykker på Motion Detection, så er der en hulens masse settings. Vi kan sætte Detection Sensitivity op. Vi kan sætte Humanoid Detection op. Også her er der noget sensitivity. Der er masser af settings på det her kamera. Der er power saving mode, der er performance mode, og det bruger selvfølgelig en masse mere kamera og batteri, så det skal man lige være opmærksom på. Recording time 10, 20 eller 30 sekunder, eller som sagt, man kan jo sætte den op til at recorde manuelt, hvis man vil det. Og alarmintervallet her, hvor lang tid skal alarmen køre? 2, 5 eller 10 minutter. Og så var der alertplanen her, som er på motion detection delen, altså ikke alarmdelen. Der kan man sætte op, hvornår man ønsker motion detection aktiv. Og så har vi humanoid detection area. Jeg elsker det navn der, humanoid. Og jeg har snydt lidt. I kan nok se her lige om lidt. Der fik vi vores humanoid detection area. Jeg har allerede lavet en, som er henne ved døren. Der kan man altså sætte nogle areas op, og man kan flytte rundt på dem her og fuldstændig rette dem til, som man gerne vil, så det bliver meget præcist på døren. Lad os lave et nyt area. Vi trykker på plus, så vil vi gerne have det her område, vi vil gerne have det her område, og vi vil gerne have det her område. Det var 4, det var 5, det var 6. 6 områder, det er rigtig, rigtig fint, at man har op til 6 områder at sætte op her. Det er vist alt rigeligt. Så alle de her områder her kan jeg altså få motion detection på, hvis jeg ønsker det. Så hvis man har nogle grene eller et eller andet, der står flagrer ude i siden, og man ikke har mulighed for at flytte kameraet, så kan man altså lave en helt præcis motion detection area. Og så har vi noget audio warning and strobe light. Det var den, vi var inde i før, hvor man kan sætte volumen op. Lad os prøve en gang at give den fuld smadre. Og så lad os prøve en gang at gå ind i billedet. Så tror jeg, at den larmer ret meget. Vi tager lige et live view. Ja. Så fik vi da lige sat volumen rigtigt op. Sådan der. Jeg tror lige, at vi går ind og slår den der plan fra. Sådan der. Vi tager lige live view igen, så vi ikke forstyrrer naboerne i det her spanske, stille og rolige land. Det er, ja, der er lidt latency, det er forventeligt, men det er altså ikke slemt. Og timestamp op i hjørnet deroppe. Ja. Lad os lige kigge lidt på lidt aften footage. Her er aftenbelysningen. Der er meget, meget mørkt her. Og I kan lige svagt ane kameraet heroppe, tror jeg godt. Lad os lige kigge på lidt aftenfootage. Sådan her ser det ud, når der er så mørkt, og man filmer. Her er lidt footage fra det. Og så tænder vi lige lyset. Sådan der. Så kan I se, at det gav jo altså et lidt andet view. Nu er der ret god belysning herude. I kan også få lidt footage herfra på det her klip her. Og der er masser af lys på det her kamera, faktisk. Det gør det faktisk meget godt. Så skal vi lige tage det lidt fra siden af. Der er 600 lux på det her LED her. Det er... Ja, det kan i hvert fald lyse hele terrassen op. Det kan nemt lyse et okay område op på et par meter.
foran din ejendom. Så ingen problemer i det. Masser af lys herude fra LED'en. Det er super fedt. Super fedt. Ja, det var Anran C3 High Definition Wireless kamera til overvågning. Jeg synes faktisk, det gør det rigtig godt. Der er masser af settings, der er LED-lys, der er en høj alarm. Faktisk et rigtig godt kamera til $55. Sendes fragtfrit til Danmark, det er altså 370 kroner i din postkasse. Er der nogle negative sider? Ja, det kan ikke køre OnWIF eller RTSP, så der er ikke nogen streaming til din NAS-server eller til dit smart home eller noget som helst. Det er standalone system, men notifikationer kommer hurtigt, LED-lys osv. Det er et rigtig godt standalone system. Men vil du gerne have det integreret i dit smart home, så skal du altså ikke vælge det her kamerasystem. Men til din kolonihavehus eller et eller andet, hvor der er noget wifi, behøver du måske heller ikke verdens mest smarte. Og så er der solceller på, som kan oplade kameraet. Hvorvidt det er relevant i Danmark med alle de manglende soltimer, vi har, det skal jeg heller ikke kunne sige. Kan I have det godt derude? Vi ses. Der er links i beskrivelsen til at få fat i det her Anran-kamera, hvis du skulle være interesseret i det. Ha' det godt. Hej hej.